Her vil jeg så snakke lidt om, hvordan man måler entalpi- og entropibidraget til den frie energiændring. Vi har jo snakket lidt før om, hvordan man måler den frie energiændring ud fra Leibniz-konstanten, men hvordan får man så de individuelle bidrag? Det gør man ved at måle Leibniz-konstanten ved forskellige temperaturer. Som vi kan se, udtrykket for delta G har vi her, og det kan man så skrive om til en ligning, som ligner en ligning for en ret linje. Du har så på y-aksen, der har du den naturlige logaritme af k, og så det vil du så få, hvis delta H og delta S er uafhængige af temperatur, så vil du så få en lige linje, hvor hældningen er givet med det her, kommer fra delta H, og skæringspunktet på y-aksen kommer, det giver så entropien. Så man måler delta K ved forskellige temperaturer, man måler K, man plotter den naturlige logaritme af K som en funktion af 1 over T, man får en lige linje, hældningen giver entalpien, skæringspunktet giver entropien. Så her har vi så et Van't Hoff-plot, det vil sige et plot af naturlig logaritme af K som en funktion af 1 over T. Og spørgsmålet er så, er denne reaktion endoterm eller eksoterm? Så tryk på pauseknappen, tænk lidt over det, og når du er klar til at svare, så tryk på play. Okay, hvis vi ser på plottet, så kan vi se, at hældningen er positiv, og det vil, hældningen er så, det vil sige negativ H skal være positiv, det vil sige delta H er negativ. Og det vil så sige, at vi har en eksoterm proces. Så kan vi så også se her, at skæringspunktet ved y-aksen, det er mindre end 0, og det vil så sige, at delta S må også være mindre end 0. Her er så et andet spørgsmål. Vi har en reaktion A, eller en reaktion A, der går til B, som er i ligevægt. Hvis reaktionen er endoterm, hvad sker der så med Leibniz-konstanten, når temperaturen stiger? Så tryk på pauseknappen og tryk play, når du er klar til at få det rigtige svar. Godt. Vi fik at vide, at den er endoterm. Det vil så sige, at hældningen må være negativ, så det vil sige, at vi laver en linje ligesom det her. Og det vil, når temperaturen stiger, så vi skal huske, at vi plotter 1 over t her. Det vil sige, når vi går til høj temperatur, ikke, så kan vi se, fordi hældningen er negativ, at vi går mod et højere Leibniz-konstant. Det vil sige, at k stiger.